Dag, jeg hedder Jakob Nord. Jeg hedder Rune Christian Mortensen. Sammen har vi skabt Fyns Folkeparti. Ja. Og vi står for et uafhængigt Fyn. Befri Fyn. Fyns Folkeparti siger hertil og ikke længere. Nu må vi have sat en bom op imellem Sverige og Fyn. Og det er jo ikke sådan, at folk ikke er velkomne i mit hus. Jeg vil bare gerne have lov at åbne døren selv. Og har du brunsviger med, så giver jeg også kaffe. Altså sådan er det på Fyn. Vi passer på hinanden. Her på Fyn, der er H.C. Andersen født. Han er sågar ægte fynbo, lige her fra Odense. Og vi vil gerne have i Fyns Folkeparti, at man fremover kommer til at betale afgifter, hvis det er, at man bruger eventyr, papirklip eller høje hatte. Det er noget, vi i Fyns Folkeparti står stærkt på. Fyns Folkeparti går ind for dyrevelfærd. Svin har også følelser. Hvordan vil du have det, hvis det var, at der nogen så på dig og sagde, fy for helvede, det giver jeg ikke så tænderne i det der. Jeg tror nok, at du også vil blive skuffet. For mange fynboer går altså rundt derhjemme og er bange for ingen verdens nytte. En af de måder, vi gør det på, er at henvende blikket herover til politikåren og have tillid til de mennesker, der har med den sikkerhed at gøre. Terror er en løgn, og hjemmeværnet har styr på det. Flydende fynsk velfærd, det er det, vi står for i Fynsk Folkeparti. Gratis læge, gratis børnehave og selvfølgelig, som noget særligt her på Fyn, gratis øl. Og det skal man kunne få herovre i bryggeriet, som er en del af den fynske parlamentsbygning. Se, det er så seriøst, at vi tager vores øl her på Fyn.